GMB, der jo altså virkelig er et ambitiøst team. Right underneath the rear wing of the Honda. Kampen om mesterskabet, vi følger i øjeblikket Mike Holder med Kasper H. Jensen. GMB versus Aston Martin. GMB har været absolut det største danske motorsportsteam, der har været der i rigtig, rigtig mange år. Det var lige meget, hvor man var, så kunne du ikke komme udenom GMB. Og det har været teamet, alle ville slå, og samtidig faktisk også haft stor respekt for. Det er sjældent set i dansk motorsport, at nogen har været så overlegen og dominerende som GMB Motorsport. Det var en ordentlig spand koldt vand i hovedet, da vi stod og lige var klar til at komme i gang med sæsonen, og så desværre måtte erkende, at det blev ikke til noget. Men det har været en del af GMB Motorsport og har oplevet den her enorme dedikation omkring at lave Danmarks største motorsportsteam. Det har været en meget, meget spændende rejse, som desværre sluttede lidt for tidligt. Jeg håber, folk de husker GMB Motorsport for det, de fik sat på landkortet, og det, de har bidraget til dansk motorsport. Jeg vil sige tusind tak til først og fremmest Birk-familien, til alt, hvad der har været af fans, både i Danmark og ude for landets grænser, til vores sponsorer og partnere, alle de dejlige kollegaer, jeg har fået mulighed for at arbejde sammen med, og ikke mindst til vores kører, der har ydet en utrolig god indsats. Og jeg er helt sikker på, at I får en fantastisk 2024 i de respektive teams, I kommer til at køre ved. Det har været en stor fornøjelse. En stor tak herfra.